Må jeg se? Ja. 2. Ja. 3. Ja. 4. Ja. 6. Ej, næsten. Du har 5, skat. Prøv lige igen. 1. Ja. 2. Ja. 3. Ja. 4. Ja. 5. Yeah! High five. Ej, hvor er der god, skat. Du skal nok få lært alle bogstaverne. Ikke? Se, nu har mor lavet sekstallerne. Jeg er ikke så god til at lave sekstaller, men jeg prøver. Ja, det er du da. Så kan du tegne med en anden farve, ikke? Det der er grønt, og det der er lilla, og det der er lyserød, og det der er gul, og det der er rød. Ah, du er altså dygtig så til farverne. Så prøver jeg blå. Ja, tag en, du ikke har brugt. Det var en rigtig god idé. Og hvad er med jer henne, skat? I skole. Det er rigtigt. Nu sidder du her på mors kontor, ikke? Ja. Og hygger med mor. For mor arbejder hjemmefra og sælger produkter, og så kan vi også hygge samtidig, ikke?